Avisen går aften. Det er live for Lise Havsdal, og i dag der skal vi høre om det brændende hus. Det brændende hus, det skete i sommerhusområderne. Mine papirer! Så kan det er Avisen går aften. Det er Lise Havsdal her igen. Som jeg vil sige, vi har nogle nyheder om det brændende hus. Det er en meget tragisk ting, der er sket. Vi har mistanke om 22 knægte på spil, men vi tror stadig, det er et stearinlys. Vi har Mads Christiansen og hans mor i studiet. Mads og Christine Christiansen i studiet. Hvordan har I det? Jeg har det egentlig fint. Jeg har fået et meget bedre forhold til min lille søster, end jeg havde før. Okay, hvad med dig? Jamen, man bliver altid nervøs, når ens børn har været udsat for sådan noget slemt. Men jeg har det fint. Tak. Hvordan har I det med, at 22 knægte faktisk måske kunne sætte ind til huset, men der er nu altså størst mistanke for at sige det synes jeg virkelig er særlig sjovt, at der er nogen, der var inde i sommerhuset og sætte brand der, hvor mine børn også var. Jeg synes, det er forfærdeligt. Det er rigtig alvorligt, ja. Mads, hvordan har du det her efterbrand? Jeg har det egentlig fint, men jeg føler mig ikke helt som en held, ligesom min klasse, mine kammerater siger. Okay, tusind tak for indsvaret. Vi kan desværre ikke nå med jer. Der kommer lige til nu.